Hej, jeg har fået til opgave at besvare et par spørgsmål omkring en APV, og til det har jeg udarbejdet en PowerPoint. Og det første spørgsmål lyder, hvad er en APV? Og en APV er en arbejdspladsvurdering. Den kortlægger virksomhedens problematikker. Formålet med en arbejdspladsvurdering er at sikre, at arbejdspladsen forebygger eller løser problemer i arbejdsmiljøet. Det er et lovkrav, at alle virksomheder skal udarbejde en APV hvert 3. år. Og en APV er opdelt i et psykisk og et fysisk arbejdsmiljø. Hvis vi går videre til spørgsmål 2, som er om de 5 faser i en APV. Og det er en proces i APV'en, som består af 5 faser. I løbet af processen går man fra at identificere arbejdsmiljøproblemerne til at udarbejde en handleplan for konkrete løsninger på problemerne, og efterfølgende følger man løbende op på løsningen af problemerne. Den første fase er identifikation og kortlægning. Her finder man ud af, hvad det er, der er det konkrete arbejdsmiljøproblem. Og fase 2, beskrivelse og vurdering af virksomhedens arbejdsmiljøproblemer. Her laver man en detaljeret beskrivelse og finder ud af årsagerne til problemerne. Fase 3, inddragelse af sygefravær. I forbindelse med en APV skal der altid spørges ind til, hvorvidt der er noget i virksomheden, som kan være medvirkende til, at sygefraværet øges. Fase 4. Prioritering af løsninger på virksomhedens arbejdsmiljøproblemer og udarbejdelse af handlingsplan. Altså, hvad er der af løsningsforslag til problematikken, samt prioritere, hvilke problemer, der skal løses først, og sætte en dato på udførelsen, samt nedskrive, hvem der er ansvarlig for udførelsen af opgaven. Fase 5. Retningslinjer for opfølgning på handlingsplanen. Der skal altså afsættes dato for opfølgning, og så vurderer man, om tiltagene har haft den ønskede effekt. Og jeg har udarbejdet en APV-spørgeskema, og vi springer lige videre her. Og det har jeg gjort ud fra, jeg har taget et spørgeskema på Arbejdsstyrelsens hjemmeside for kontor, og herefter har jeg sat spørgsmålene ind i Google Analyze, og her kan man også vælge at lave andre svarmuligheder. Det giver et hurtigere og et bedre overblik over svarene, så jeg hurtigt kan identificere, hvor problemerne ligger. Og man kan blandt andet se nogle af spørgeskemaerne eller spørgsmålene her. Og så har jeg analyseret mine spørgsmål, altså jeg har fået svarene på dem her. Og i spørgsmål 1 kan jeg se, at 62,5% af de medarbejdere, der har besvaret, har sagt, at de ikke når deres arbejdsopgaver. Jeg får dog ikke helt svar på, hvor præcist et problem det er. Jeg kunne da godt tænke mig at vide, i hvor stor grad medarbejderne ikke når deres opgaver. Det kunne ændres ved at lave om på svarmuligheden for eksempel. Og spørgsmål 2. Her viser det, at 70,8% af medarbejderne oplever et stort tidspres. Men igen, jeg får stadig ikke at vide, hvor stort problemet er. Jeg vil for eksempel gerne vide, i hvor høj grad medarbejderne udsættes for det her tidspres. Ser vi på spørgsmål 3, så viser det, at 62,5% af medarbejderne arbejder over. Men igen, som i de 2 forrige spørgsmål, kan jeg ikke se, hvor stort et problem det er. Jeg vil gerne vide, i hvor høj grad medarbejderne arbejder over. Igen vil svarmulighederne skulle ændres, i stedet for at bruge ja-nej-svarmulighed. Og hvad vil jeg gerne ændre ved spørgsmålet her for at få svar på problem? Og jeg vil for eksempel ændre svarmulighederne, i stedet for at bruge ja-nej, så vil jeg ændre det til skalaspørgsmål, for eksempel sætte 5 punkter, der går fra i hvor høj grad og til i hvor lav grad, så jeg på den måde kan få et mere præcist overblik over problemet.